Heddingparken den 1. April 2019. Der kører klokken 6.11 kørline 166 mod Vandsbæk station. Klokken 6.22 kørline 13 imod Brøndby Strand station. Klokken 6.24 kørline 166 mod Nordhavn Skudhavnsvej. Klokken 7.33 kørline 166 mod Hellerup station videre Tuborghavn. Klokken 12.17 kørline 13 imod Bellahøj Borups Allé. Klokken 18.16 kørline 166 mod Hellerup station. Klokken 23.39 kørline 166 mod Gladsaxe trafikplads.